Du skal få lavet et aircondition service for at få vedligeholdt det, så vi undgår større og dyre reparationer. Vi laver et aircondition service ved at sætte et apparat på din bil, som aftapper et kølemiddel, og så fylder vi den helt op til max, så vi er sikre på, at der er det på anlægget, som der skal være. Og så går den ind og smører en masse små pakninger, som sidder i forbindelse med airconditionen. Det gør netop, at vi undgår de her større dyre reparationer, så de forskellige dele ikke tør ud. Det er en super god idé at få lavet, selvom du ikke bruger det så meget, men også hvis du bruger det rigtig meget. Så få lavet et aircondition service her hos Andersen Biler.